tænkte ikke på livet. Hvorfor skulle vi tænke os om? Vi tog ingenting for givet, men tog alt til os, der var udenom. Vi tænkte ikke på livet. Os selv forgivet. Hvorfor skulle vi tage livet om? Og bliver stille hver gang jeg spørger, om jeg nogensinde kan få et svar, om vi overhovedet tør at leve det liv, som vi har. Hun tiger stille, når jeg prøver at spørge, om jeg nogensinde kan få et svar, på om vi overhovedet gør noget for at slippe væk herfra. Slip it back.